beautiful city of Plovdiv. Big chimneys. Have a look at these beautiful snow-covered mountains. Background for us in mystical chess. Alt det sne.
said mass nie plan why. Uden de store problemer. Alle folk overhalen. De har kørt sig stille og roligt. Men jeg er meget heldig, jeg har blokeret fri bremse på den. Ellers så tror jeg ikke, jeg var kommet i gang. Smoker.